Det er der. Simone, der blev rystet godt igennem. Hvordan har du det nu? Jeg har det fantastisk. Det var så fedt, og publikum var bare så fedt. Det var sindssygt godt. Jeg ved, du har talt meget om, at nu skulle Danmark lære den nye, ældre, voksne Simone at kende. Det har vi vist gjort i den grad nu. Hvordan føles det? Det føles fantastisk. Det er skønt, og jeg håber bare sådan, at folk de, synes godt om min lidt anderledes og nye stil. Og Simone, nu kan du jo det der med at virkelig synge igennem, og lidt med hænderne også. Kan vi ikke lige få sådan en rigtig diva-hånd lige her? Tusind tak, Simone. Tak.